Det ligger bag den hele vejen rundt. Så. Kører ned til os, og hun er nogen gange. Hun er fejlet ikke noget, så vi skulle ikke betale noget. Hold da. Så det er... Så det er sådan meget blandet hold, ikke? Og en gravhug. Ja, fordi... Og nogle af de andre kan godt være sådan lidt... Puh, nej, der er sne, så kan det ikke lige gå. Det har vi. Det er fandt sagt. Det er godt, det er godt. Det er godt. Det er godt. Det har vi på fiens.